Svendborg er hjertet i det sydfynske øhav, hvor fortidens maritime arv møder nutidens innovation. Men Svendborg er mere end det. Det er en by fyldt med kulturel rigdom og unikke handelsoplevelser. Men vidste du også, at Svendborg er det perfekte sted for store begivenheder som konferencer og kongresser? I 2024 valgte en af Europas største maritime konferencer Svendborg som sin værtsby med deltagere fra hele verden. Her mødes visioner nemlig ved og på vandet. Med en placering i midten af Danmark er der gode offentlige transportmuligheder, der gør det nemt at komme til byen fra alle dele af landet. Derudover går vi i Svendborg op i at bruge lokale fødevareleverandører, så afstanden fra jord til bord minimeres. Et Svendborg a été une expérience fabuleuse. La forma de ser de la gente, la tranquilidad. From the conference you go into the city. Ce que j'ai vraiment préféré, c'est l'environnement maritime, totalement préservé, totalement authentique. Et j'ai trouvé ici une qualité, une variété de la nourriture. Pour une Française, c'était le rêve. I have found a little pearl. It's wonderful here.